Sund konkurrence for dummies. Nogle politikere mener, at der ikke findes social dumping i Danmark, kun sund konkurrence. Men social dumping er slet ikke sundt. Tværtimod. Det er både usundt og unfair konkurrence. Der er mange områder, hvor man forsøger at undgå unfair konkurrence. For eksempel i kuglestødskonkurrencer. Når kuglestødere mødes for at konkurrere, så accepterer de en stribe regler, der er fastlagt af det internationale atletikforbund. Reglernes formål er at sikre, at konkurrencen bliver afholdt på en rimelig og ordentlig måde. Arbejdsmarkedet er ligesom en kuglestødskonkurrence underlagt en række regler, der regulerer både lønmodtageres og arbejdsgiveres opførsel. Hovedaftalen fra 1899, også kaldet Arbejdsmarkedets Grundlov, fastlægger blandt andet, hvad man må og ikke må som fagforening eller arbejdsgiverforening. Hvis ikke vi har regler, som bliver overholdt, så risikerer man anarki og almindelig uorden. I kuglestødskonkurrencen ville det i værste fald betyde, at kuglerne kunne blive kastet og sparket i alle retninger. Og så er det jo ikke længere en kuglestødskonkurrence. I kuglestød er der også en række regler for, hvordan selve anlægget skal se ud. For eksempel er det en regel, at der skal være en 2,14 meter stor ring, og at kastesektoren skal markeres med streger på hver side i en vinkel på 34,92 grader. Sådan er det også på arbejdsmarkedet. Her taler vi ikke om ring- og kastesektor, men om overenskomster. De dækker hele Danmark, undtagen Grønland og Færøerne. Overenskomsterne dækker også de forskellige faglige områder. Det kan for eksempel være industrien, gartneriet etc. Overenskomsterne indeholder konkrete regler for, hvordan man må opføre sig inden for et bestemt fagligt område i Danmark. Både hos kuglestøderne og på arbejdsmarkedet er det vigtigt, at der er klarhed over, hvor reglerne gælder. Ellers vil man jo risikere, at kuglestøderne kommer til at afvikle deres konkurrence på længdespringsanlægget på samme tid som længdespringerne. I en kuglestødskonkurrence er der også tekniske regler for, hvordan kuglestød må udføres. For eksempel må man ikke overtræde, og kuglen skal stødes fra skulderen med én hånd. Teknikker, hvor udøveren slår vejrmølle, er ikke tilladt. Og så skal kuglen i øvrigt veje 7,26 kilo for alle deltagere i herrekonkurrencen. På arbejdsmarkedet er man holdt op med at kaste kugler efter hinanden. Men man har overenskomster, som indeholder regler for f.eks. lærlinge, arbejdstid, løn, udearbejde og uddannelse, som alle lønmodtagere og arbejdsgiver forpligter sig til at overholde. Hvis ikke der var regler for både kuglestød og overenskomster, så ville man jo risikere, at alle brugte hver deres teknik, og at nogle af deltagerne måske laver flyvestød. Og nogle ville måske forsøge at snyde ved at tage en lettere eller en motoriseret kugle med. Hvis ikke alle overholder de samme regler, så er der ikke fair konkurrence. En stribe dommere har ansvaret for, at kuglestødskonkurrencerne foregår efter bogen. Dommerne skal sikre, at reglerne følges og afgøre tvivl eller uoverensstemmelser, der måtte opstå undervejs. Sådan er det også på arbejdsmarkedet, hvor alle uoverensstemmelser bliver løst ved enten lokal forhandling, mailing, organisationsmøde, faglig voldgift, hvor en neutral opmand er ansvarlig, eller i arbejdsretten. Kuglestødere, der ikke overholder reglerne, bliver diskvalificeret. Det er fair konkurrence. Og det er også fair konkurrence, når virksomheder, der ikke overholder spillereglerne, bliver udsat for blokade og sympatikonflikter. For sådan er reglerne. Social dumping er ikke sund konkurrence. Det er snyd, det er bedrag og det er unfair.